Thy. Det ender med et nederlag på 2-0 til HB Køge i den her hjemmekamp her i Roskilde. Første tanker omkring nederlaget? Ja, efter en eftermiddag som i dag, der må man kigge lidt indad. Og det gør jeg bestemt også, og jeg tager det fulde ansvar for det, som vi leverer i dag. Man skal altid se, om man kan lære, og man bliver aldrig for gammel til at lære. Og jeg har da lært nogle vigtige ting i dag. Vi har stået her mange gange på det seneste efter flotte præstationer mod gode hold i tabellen og gode hold på papiret. I dag der møder vi HB Køge fra bunden, hvor vi selv ligger og ruder. Hvad er det, der ikke fungerer? Ja, i dag var en anderledes kamp i forhold til de tre foregående kampe, vi har haft. Det har været mod store hold, flotte stadions, mange tilskuere. Og i dag der var der også mange tilskuere og på hjemmebane. Men der var nogle andre mekanismer, der spillede ind i dag, når man spiller en kamp sidste plads mod anden sidste plads. Og der var vi ikke skarpe nok i dag. Der var vi ikke forberedt nok i dag. Og igen, det er mit ansvar. Det gør selvfølgelig ondt på alle lige her efter slutfløjten. Hvordan får du hævet drengene op igen, der venter endnu en vigtig kamp i næste weekend? Den er rigtig svær i dag, og helt ærligt snak, så er jeg rigtig ramt i dag. Jeg synes ikke, at det var en decideret tæt kamp i dag, og jeg synes egentlig, at det var langt hen ad vejen fortjent nok, at vi ikke fik point med fra kampen i dag. Det, man så skal huske på, det er, at vi har leveret nogle rigtig, rigtig flotte præstationer, og vi er under udvikling stadigvæk. Der er mange ting, som vi skal lære. Blandt andet at spille sådan en kamp med sådan en nerve, som der var i dag. Det er nogle erfaringer, som vi skal gøre os. Men der har været rigtig mange gode præstationer, og øjebliksspillet skal ikke ødelægge hele ens indtryk.